som I kan se, så er det hårdt at være wax I ser I DDS. For jer, der ikke kan huske det, så hedder jeg Stine Kofod Frederiksen og er wax I ser I DDS. Og wax, eller ICR, det står for International Commissioner, det vil sige, jeg er bindeledet mellem wax og DDS. Lige nu så befinder jeg mig på et af de 5 verdenscentre, og det er Indien. Jeg er I Sangam. Der udover i Indien, så er der et I Schweiz, et I UK og et I Mexico og et I Afrika. Det flyvende I Afrika. DDS er medlem af WAX gennem Peace Partners Fællesråd i dagligt tale PFD. Og på engelsk hedder det The Joint Committee of Girl Guides in Denmark. Og pigerne I DDS hedder derfor på engelsk Guides, Girl Guides. Ligesom resten af WAX-medlemmerne i Europa. I hvert fald pigerne i Europa. Det er altså PFD, der er medlem. Medlemsorganisationen, som i WAX hedder MO. Og DDS er en Component Association, ligesom de grønne pigespejdere og baptisterne. Og så har vi også, i PFD sidder også grønlandske spejdere og de sydslesvigske spejdere, og så er der Metodistkirken og Færøerne, som er observatører. Og det er fra DDS sidder I PFD, der sidder The Chief Guide, det er Sofie, og IC'eren, det er mig, og så sidder der Anne Lindtrup på en tredje plads. Det er prinsesse Benedikte, der er formand, og lige nu er det mig, der er borgmester. Lige et par få facts om WAX. Der er 10 millioner medlemmer på 146 MO's. Og der er flest piger I WAX, men der er også enkelte lande, som har drenge. Og WAX står for World Association of Girl Guides and Girl Scouts. Jeg vil fortælle jer om to programmer, som lige nu kører I WAX. Det ene er Stop the Violence, og det andet er Free Being Me. Free Being Me er lavet i samarbejde med Dove, og det er et forløb, hvor man bliver mere kropsbevidst og på den måde får mere selvværd, i hvert fald det der er meningen, og også kan hjælpe andre med at blive bevidst om, hvor glad man er for sin krop, hvad det betyder for ens selvværd. Det andet program, det er Stop the Violence, som er et program, der sætter fokus på alle typer af vold for piger og unge kvinder. Det er første gang, der er en organisation, der har sat fokus på alle typer af vold, og derfor har vi også fået stor taletid i FN. I Europa lige nu arbejder vi med 3 temaer.